første hest op ad langsiden her. Nu har jeg jo aldrig set den før, men den ser jo sådan rimelig imponerende ud, når den kommer travende her. Ikke bare imponerende, den er da også rimelig velfungerende. 415. Super dejlig indtryk, den gør hesten her. God balance, godt op ad jorden. Over ryggen, taktfast, uden at den er presset. Det ser rimelig naturligt ud, når den kommer. She's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time where she's gone. Og igen her, rigtig dejlig galop. Den her hest, der går i en fantastisk god balance hele tiden, når den går rundt. Og også en hest, der står naturligt i halsen og stabil frem på tøjlen hele tiden. Anna får os skråt igennem. Derefter skifter vi til venstre galop herop. Tror vi gør det igen trav. Selvom det godt kunne ligne, du havde lyst til at lave et chancefang her. Det går ikke. Selvom det er nemt gjort på de her unge heste, som ikke er så velbalanceret. Sådan, ja. Tror jeg, vi tager dem over i skridt, og lige i starten, så holder vi lige en lille smule form i halsen på dem, så de ikke bare lige stikker hovedet op og kigger for meget på omgivelserne.